OB har fået en elendig sæsonstarterløb på banen i Randers, placeret som nummer næstsidst i Superliga-tabellen. Men det var slet ikke til at få øje på i kampens indledning. Spillet rundt et minut. Dennis Marshall og Jones Kusi Asada 1-0 chokstart af gæsterne fra OB. Det var en ganske chancefattig første halvleg. Alligevel var OB'ernes Henrik Dalsgaard tæt på at bringe gæsterne foran med 2-0. Dalsgaard, der senere måtte lade sig udskifte med en skade. Anden halvleg, så kom der gang i løjerne. Genial helaflevering fra Movsisyan og debuterende Ousmane Sarr. 1-1. Senegaleseren, som tidligere var til prøvetræning i FCK, men altså havnet i Randers. Han spillede en god kamp og udligner altså her. Men OB var langt fra færdige. Schwartz, der var kommet på banen i stedet for skadet Dalsgaard, gør det til 2-1, spillet rundt 62 minutter. Og masser af chancer i denne her fase. Tidiane Sane i 2 omgange, men skuddet blokeres og går udenom. Så er vi et lille kvarter før tid. En anden indhopper, Jens Christian Sørensen, og 3-1 til gæsterne, der har så hårdt brug for point. Og de øjner 3 af slagsen, da Jens Christian Sørensen scorer sit første Superliga-mål i karrieren. Men det var langt fra over for OB'erne. Se bare her, bold ind fra Jonas Kamper, og så Issa Ahmed, der reducerer. Godt 8 minutter tilbage. OB'erne taget på sengen. Og energiske, aggressive Ahmed skaber nyt liv for Randers. Og det her, det er tillægstiden. Ricky Olsen tæt på at skaffe point til hjemmeholdet. Men det bliver med en 3-2-sejr til gæsterne. Slutfløjt fra dommer Michael Johansen. Frustration og ærgelse hos Ahmed og Randers. Og tiltrængt succesoplevelse for Sørensen, for Lasse Nielsen, for Bøgelund og OB. Jamen, jeg synes i dag, det er en taktisk genistreg af trænerteamet. Vi snakker om inden, at det Randers er rigtig farligt på, det er, at de spiller på omstillinger konstant, og de får ikke en eneste omstilling mod os, hvor de bliver farlige. De bliver farlige på deres dødbolde selvfølgelig, og vi bliver også lidt presset til sidst, skal vi sige, men det, som Randers er rigtig gode til, det er de ikke gode til i dag på grund af det arbejde, vi laver. Med 3 point kunne vi i hvert fald lægge afstand til 2 hold nede i bunden, og nu har vi lukket op for det hele igen, og det var fuldstændig unødvendigt, siger jeg. Og hvorfor er det så bliver, som det bliver? Det ved jeg sgu ikke. Det blev selvfølgelig en lille smule forkrampet efter den katastrofestart, vi får efter 1 minut, så er vi bagud 1-0, og så er det klart, at Aalborg ville komme og spille kontra, det vidste vi på forhånd, men med 1-0 i ryggen efter, jeg ved ikke, 58 sekunder, så blev det selvfølgelig ikke lettere for os, og vi havde ikke nogen god dag i dag, og ja, det var det, og så rækker det ikke til 3 point.